Jeg var så tæt på nærmest, altså jeg følte, jeg var ved at besvime. Mit navn er Sofus, bedre kendt som Futte. Jeg er 20 år gammel, og jeg laver YouTube. Jeg har det rigtig skidt. Jeg laver det, som hedder vlogging. Daily vlogging er basically bare, hvor man filmer sit liv. Jeg kræver så hårdt. Hvad er det hårdt? Jeg har en serie, hvor jeg er i gang med at tabe mig, og det er en rigtig, rigtig fed serie, synes jeg selv, fordi den er også rigtig, rigtig personlig, og jeg kan se, at folk de virkelig bliver inspireret af den serie. Det er også det, der er meningen, men jeg har set rigtig, rigtig mange, der har skrevet til mig, der har tabt en masse kilo på grund af mig, og det synes jeg bare er rigtig, rigtig fedt. Og jeg synes, det er fedt det der med at filme ens rejse igennem vægttab og op- og nedtur, og så giver en masse god råd til både træning og motion, og så laver en masse mad, som kan inspirere nogle unge til at lave noget sund mad. Og nu er det sgu kommet på et punkt, hvor at, ja, det skal stoppes. Og de tror på mig, og de skriver rigtig, rigtig søde kommentarer. Men selvfølgelig så er der også en masse haters, der skal hakke på det her, fordi det er et rigtig, rigtig følsomt emne. For eksempel, hvis en eller anden dag, jeg lige har lyst til en burger, og så spiser det, jamen så får jeg bare hak for det, og du skal kraftedeme tabe dig, du må fandme ikke spise burger, og nu må du fandme tage dig sammen, og alt sådan noget der. Før i tiden var jeg rigtig, rigtig asocial, og var meget for mig selv, men YouTube har gjort det, at jeg er kommet mere ud, jeg har fået en masse nye venner, jeg laver mange flere ting, fordi jeg ligesom er tvunget til at lave noget fedt til min kanal, så det har gjort rigtig, rigtig meget for mig. Jeg har faktisk filmet hver eneste dag i et helt år. Det var egentlig ikke planerne, at jeg skulle gøre det et helt år. Jeg ville bare gøre det, indtil jeg ikke synes, det var sjovt mere, men jeg blev simpelthen fanget af det der med, at man følger ens liv, og jeg så andre, der dailyvlogger, og har gjort det i sindssygt lang tid, og så synes jeg bare, det var fedt, og folk kunne lide det der med, at det var så real. Men til sidst, så blev det bare for hårdt, fordi jeg følte også, ligesom jeg skyldte en video hver dag, og jeg var rigtig, rigtig åben omkring sådan de fleste ting, så jeg sagde, hvis jeg var ked af det, eller hvis jeg havde det dårligt den dag. De kunne let spejle sig i mig og se mig som for eksempel en storebror. Guldtuben er et awardshow, hvor at YouTuberen bliver hyldet, og der var jeg simpelthen så heldig at vinde årets vlogger. Tak til jer, der stillede. Jeg er simpelthen i chok. Jeg kan slet ikke forstå det. Mit mål det er at fortsætte med det, jeg gør, og så rejse så meget som muligt. Jeg vil rigtig, rigtig gerne ud og opleve verden, og så vlogge det og vise folk, hvordan verden er. Jeg tror bare, jeg vil fortsætte med det, jeg gør, fordi jeg laver det, jeg elsker, og det vil jeg bare gerne fortsætte med.